Hej og velkommen til Grandmaster Erling Simkishin Qigong og Taekwondo podcast. I dag har jeg vært så heldig for meg Ole Hamøller, 7. dan i Taekwondo, og hovedtrener for Sedal Taekwondo Klubb. Hei Ole. Hei Erling. Hei. Jeg har jo dratt i gang noen nye intervjuer av de som jeg har intervjuet før, for å høre om de har noen sånne spesialteknikker som de føler har blitt en spesialteknikk for de opp gjennom alle de årene de har trent. Har du noen, Ole? Ja, jeg har 3. Ja. Eller i hvert fald 3 teknikker eller temaer, jeg tænkte, at vi kunne snakke lidt om. Ja. Når vi træner taekwondo, så træner vi jo... Jeg synes, vi træner forskellige discipliner inden for taekwondo. Ikke sant? Vi har grundteknikken, som passer vældig godt ind i vores mønstertræning. Så har vi kamptræning som noget helt andet på et vis, og så har vi selvforsvarstræning, som bygger på for så vidt både på grundteknikken og på kampen, men men også at element i... Jeg har ikke tænkt på det på den måten, men det er veldig bra. Ja. Og så lidt sådan i historisk perspektiv, så grundteknik, jeg tror det var rundt 1990, jeg har sat mig et mål om, at jeg skulle have Danmarks hardeste Momtong Jirigi. Ja. Så jeg ligger og står i hestestilling, eller rytterstilling til Tumsugi, og så slår Momtong Jirigi slag mod marken. Jeg synes bare, ligger det fremdeles, jeg synes, det er en fantastisk teknik. Også det var mye sådan med, hvordan får man til at slå hardest. Så det var lidt sådan forskellige metoder, repetition, masser af repetitioner som en ting, hvordan tager styrketræning for at optimere, for at få den der eksplosive kraft, ikke sandt? Og jobbet også med sådan en kombination af at slide mig selv ud, ikke sandt? 20 armhævinger, 100 Momtong Jirigi, 20 armhævinger, 100 Momtong Jirigi, som ikke var særlig klogt, nødvendigvis med tanke på at slå hardt. Men det er sådan også for den mentale biten, For det er vel ikke altid at for det om du er stærk, så slår du hardt. Nej. For det er vel det at det er den måten du udfører det teknisk på, som er helt afgørende. Ja. Stemmer det? Ja da, det gør det, ikke sant? Du må have hoften med, og du må have den der afslappetheden, som går over i, hvad skal jeg sige? Eksplosivitet. Ja, eksplosiviteten, og så optimere akkurat de sidste 3 centimeterne før du træffer. Klarte du det? Ja, jeg har det jo ikke godt spørgsmål. Jeg har jo ingen at måle mig med, men jeg vil bare sige, at jeg håber, jeg var på en top 100 i hvert fald. Ja, det var den ene. Ja, rigtigt. Ja. Og sådan, når det gælder kamp, jeg kan ikke sige, at jeg har en favoritteknik, men når jeg ser på billeder af mig selv, som fra nogle kamper, jeg gik på 80-tallet, så var det lidt sådan, at så burde Neriochagi kanskje have været en favoritteknik, fordi jeg ser jo folk, de er ligesom sådan, ikke sant, for de som ikke kender mig, jeg er jo 2,10 meter høj og ganske myg, så når jeg sparker Neriochagi, altså sparker højt op, ikke sant, så kommer den ganske højt op, og så kommer den ned med stor fart. Så det var kanskje en teknik, jeg burde have rendyrket. Men altså, når det gælder kamp, jeg ved ikke, jeg kan ikke sige, at jeg nødvendigvis har en favoritteknik i dag. Dårlig chuggy da. Det er jo det er sådan en all-time high, kanskje, ikke sant? Det mest brugte sparket i taekwondo i frikampen. Og så hjælper det jo at have lang rækkevidde, ikke sant? Ja da, det har jo du selvfølgelig, men så da brugte du egentlig lidt av alle teknikkene dine, da, uten at du spesialiserte det på Ja. Og hvis du går til tredje tema ditt da? Ja, det var selvforsvar. Det bygger noget også på noget. Vi ender lidt sådan lidt historisk perspektiv, for det. Jeg tog jo en akupunkturuddanning, som jeg var færdig med i 2001. Og så var det mye sådan anvendelse mod Qigong, ikke sant, den teori og praksis og så videre, men også tænker jeg, okay, her er det noget med trykpunkter. Hvordan kan jeg bruge det i selvforsvar, ikke sant? Så der jobber jeg mye sådan fra 2002 og kanskje 10 år frem, mye med sådan trykpunkt selvforsvar, ikke sant? Og så har jeg lagt det lidt væk, men nu er det ligesom dukket op igen i løbet af det sidste år, ikke sant? Jeg begynder at jobbe med det og systematisere det. Kanskje det bliver en bok ud af det også? Det var egentlig, hvem lidt. Men i hvert fald, så tror jeg, håber jeg, at folk vil, når de ser mig,
gå selvforsvarsteknik eller anden teknik, at der er en målrettethed, der teknikker rettes mod bestemte punkter på kroppen, som kanskje nogen, som vi ikke bruger vanligvis, men også nogen, som vi bruger vanligvis, fordi alt vi gør i taekwondo er jo rettet mod sårbare punkter på kroppen, ikke sandt? Også når vi forsvarer os, ikke sandt? Når vi blokerer, så prøver vi at blokere der det er vondt på den, som slår mod os, ikke sandt? Ja. Og de teknikker, vi sætter ind. Men de som har trent med deg, da er det at du egentlig har lagt vekt på at det finnes sånne punkter som er viktige å bruke når du skal forsvare deg. Ja, i alle fall er det, ja. Jeg vil sige, at jeg har snakket om det undervejs i træninger op gennem årene, men jeg mærker, at nu har jeg vel lyst til at jobbe videre med det, så jeg vil tro, at folk vil opleve, at det bliver mye mere fokus på det, for folk, som træner med mig i årene. Jeg intervjuet en som heter Helge Sele. Han er jo da sensei i karate. Og han sa jo noe, det har jeg ikke tenkt på, men det er noe ganske riktig, det er at jo eldre vi blir, jo mer flytter teknikkene seg oppover. Altså det er jo litt sånn, for når vi er unge så har vi lyst til å bruke beina og sparke, for det er litt kult, vi er myke og alt dette her. Og jo eldre vi blir, så blir det armteknikker og litt sånn, og det er jo litt, jeg regner jo med at det er lettest å treffe de sårbare punktene med armene. Ja, i alle fall hvis du skal være veldig præcis, så bliver det, jeg er enig i det. Ja. Så dette er jo litt sånn, jo eldre du blir, jo mer dreier treningen seg over på akkurat de tingene der. Så det var et godt poeng av han i hvert fall, synes jeg. Det er det. Og det er jo også, og det at fokus skifter, du kan sige med alderen gennem årene, man træner, jeg er også, jamen, men der er nok at tørre, ikke sant? Vi har der er så mye indhold, der er mange teknikker, der er mange anvendelser, der er mange måder at træne på, og hvordan vi gør det, hvad skal vi sige, vores indvendige opfattelse, eller vores indvendige energiflow op i det, alt det her er jo interessant, og det at mærke, hvordan ting. Men uansett så er jo det er jo repetisjon som teller, uansett hvis du skal få et utbytte av det sånn selvforsvarsmessig, hvis du tenker på den biten, så må du repetere og kanskje være ikke alene, men kanskje gå et sted og være sammen med noen og trene på det. Ja, helt klart. Det er jo altså selvforsvar er jo, det er greit at kunne øve på sekvenser for sig selv, men frem for alt er det, når man er sammen med andre, man ser om det virker eller ikke virker. Absolut. Så også sagt som en advarsel, ikke sant? Det her trykpunkt, det er jo ikke noget, man skal tage for let på. Altså, okay, det er kæmpegøj, at man kan påføre andre smerte, men hvis smerten forsvinder igen, så er det okay. Men når vi går ind og jobber med akupunkturpunkter og med de her energibørner med hjernerne, så kan det også påføre folk en systemisk skade. Så hvis jeg slår et eller andet sted, jamen, så kan du gå rundt og være kvalm en uke etterpå, for eksempel. Ja da, det er klart at det er jo noen steder på kroppen du, altså selv om ikke du trener kampsport, så vet du at der er det farlig å være hardhendt, sant, ifra hals og øyne og alle mulige sånne ting, sant, som er litt sånne ømtålige punkter. Men så da sånn kort oppsummert, så har du hatt 3 epoker i livet, du, med 3 forskjellige varianter av spesiale teknikker, eller hva skal vi si, måten å bruke budoen på en måte. Så tusen takk skal du ha, Ole. Det var veldig hyggelig. Ja, takk i like måte. Ja.